Kritikken fyrer over Øresund. Danmarks og Sveriges integrationsministre er ret uklar på grund af den danske integrationspolitik. Integrationsminister Bertel Haarder beskylder den svenske dito for bagtalelse, fordi hun i et svensk debatprogram i aftes kritiserede den danske integrationspolitik. Jeg tycker absolut at det er den danske politiken i så fall og kritiken som eventuelt ger dem et dårligt rykte. Danmark måste ju precis som Sverige kunna tåla kritik från europeiska bröder och systrar. Hon har sannolikt lov att ha en annan mening. Hon ska ha lov att regera Sverige som hon vill. Jag syns vi ska ha lov att regera Danmark som vi vill. Uden att svenskarna ska bagtala oss i utlandet och komma med förkerte påstander och säga att vi inte kan vara sig formandskapet, för det kan vi. Venstre og Bertel Haarder bliver også kritiseret skarpt af det svenske liberale parti Folkepartiet. Så skarpt, at samarbejdet mellem de to partier er ophørt ifølge Folkepartiets formand Lars Leijonborg. Men det tager Venstre med ro. De svarer jo til det radikale Venstre i Danmark, og med dem er samarbejdet også lidt mindre intensivt. Men de skal jo have lov at have en anden mening end os. I Libanons hovedstad Beirut blev den militante palæstinensiske leder Ahmed Jibrils søn i dag dræbt af en bilbombe. Ifølge en politimand eksploderede bilen, da tændingsnøglen blev drejet. Kort efter sagde en talsmand for Jibrils gruppe, den radikale PFLP's generalkommando, at den dræbte var en af Ahmed Jibrils sønner. Jibrils gruppe menes at være indblandet i flere raketangreb mod Israel fra det sydlige Libanon. Og til USA, præsident George Bush afviser at ophæve handelsboykotten over for Cuba og genoptage diplomatiske forbindelser. Bush holdt i dag en tale i anledning af, at det er 100 år siden, at Cuba blev